det smukke land ved havet bølgede kornet over brede bakker, og langs de lige landveje lå nymalede huse i sirligt anlagte haver. På den ene side af landet lå den blå hav, og på den anden side grænsede det op til en stor skov, der blev afløst af en lille lukket sol. Folk i det smukke land var meget flittige og arbejdede fra tidlig morgen til sen aften. Det tog tid at holde haven fri for uret, plante frugttræer, smukke rækker, male husene, stive gardinerne og holde vejen. På landets slot der var led og ked af det hele, flygtede mod skoven, mens ministeren råbte efter ham. De tilbringer alt for meget tid væk fra deres arbejde som konge. Og hvad bestiller de så, når de ikke passer deres arbejde? Noget andet fornuftigt. Bag skoven var den giftige sump, og ingen vidste, hvad der var på den anden side.
Vejen, der gik igennem skoven til sumpen, var fyldt med huller, og de eneste, der nu og der færdedes der, var de soldater, der holdt vagt. Ingen vidste, hvorfor soldaterne skulle holde vagt, men sådan havde det altid været.